Godmorgen. Hvad mener du? Ønsker du mig en god morgen? Eller fortæller du mig, om det er en god morgen, om jeg vil det eller ej? Eller måske ønsker du at fortælle mig, at du har det godt her til morgen? Eller at det her det er en morgen, man bør være god på? Vælg begge på én gang. Kan jeg hjælpe dem med noget? Det vil tiden vise. Jeg leder efter en at tage med på eventyr. Eventyr? Det er der næppe nogen vestfabrikker, der vil være interesseret i. Det er både kedeligt, forstyrrende, ubehageligt. Og så kommer jeg for sent til middag. Godmorgen. Tænk, at jeg skulle have oplevet dette modtagelse af Bella Tuckers søn, som jeg solgte kapper ved dalleren. Babbe, ha! Du har forandret dig, Bilbo Baggins. Og det er ikke til det bedre. Kender jeg dig? Du kender i hvert fald mit navn, selvom du ikke husker mig. Jeg er Gandalf. Og Gandalf betyder mig. Gandalf.